Nu er vi kommet til Torab ved Jungby Kommune, Kronobergs Län. En ubebygget grund her i Torabs sommerhusby, lige ved søen Bolmen, der er Sveriges 10. største sø. Den er cirka 35 km lang på det længste og en 10 km bred på det bredeste. Rigtig stor sø, den er så stor, så der er en der er mulighed for erhvervsfiskeri og den slags i søen, så det er virkelig usædvanligt. Det er 135 km fra Helsingborg, 185 km fra Malmø, ca. 70 km fra skibakkerne på Valåsen og Kongsbygget, ca. 50 km til Halmstad og Havet, 35 til Jungby Samfund, og der er flere naturreservater, bl.a. Roknenområdets naturreservat og et par andre lige her i nærområdet. Men grunden her, som den jeg filmer nu på den her side af vejen, den er på 1.284 kvadratmeter. Så den er jo tæt skovbevokset. Man kan se, der ligger andre huse her i området. Så det er jo ikke en øde beliggenhed. Men hvis man lige kan ane det mellem træerne derhenne, så har vi Bolmen lige derhenne. Det er vel en 90 meter fra hvor jeg står til man står med fødderne i vandet i den retning. Og hvis vi kigger i den anden retning, jeg kan lige ane det mellem træerne, men jeg ved ikke, om man kan se det på filmen, men cirka 150 meter i den retning er der også den samme sø. En vig med sandstrand og rigtig fin badeplads. Og i den nærmere ende her har vi bådplads og den slags ting. Så der klipper vi lige ned og kigger om et øjeblik. Der er hederlig 4G-dækning her, 36 megabit ned, 11 op, så det er ganske fint. Og der er rimelig god mulighed for at bygge. Næsten så meget, man nu har lyst til. Altså op til 250 kvadratmeter kan man bygge her på grunden. Den er ikke byggemodnet, som man kan se. Den er bare skovbevokset. Nuværende ejer kommer aldrig videre med tanken om at bygge. Men der er jo trukket det hele her i området. Så fælles vand, og der er strøm, som man kan koble sig på. Afløb skal man selv etablere. Så det kan godt være, at man skal lave noget lidt med særlige krav der. Et mini-rensningsanlæg eller den slags, hvis man ikke kan aftale og koble sig på noget hos naboerne. Så det er, der skal gøres det hele, kan man sige. Eller at man bare nyder at have sin lille plet her og sætter telt op en gang imellem. Det kunne man også vælge at gøre. Men vi tager et lille klip nede fra havnen, og så tager vi et lille klip nede fra stranden, og så ender vi op i luften med dronen til sidst. Så er vi nede ved havnen. Ja, der hvor der er havn om sommeren i hvert fald. Og se, det hele er trukket op på land nu her om vinteren. Men her bliver der så sat flydebroer ud, så man kan have sin båd. Fantastisk udsigt over Bolmensøen. En helt stille vinterdag som i dag. Og lige i den retning, jeg filmer nu, det er der grunden ligger. 90 meter cirka fra der, hvor jeg står nu. Så man kan lige tulle ned og hoppe i sin båd, og så ud på Bolmen. Og så tager vi lige et klip nede fra badestranden, og så afslutter vi op fra med dronen. Så er vi lige nede ved badestranden, cirka 150 meter fra huset, eller fra grunden. Og der er en fin sandstrand, nu er det svært at se, hvor der er sne og is. Kuperet, rigtig hyggelig fyrreskov. Der ligger nogle huse helt hernede også, men det er en badeplads, der hører til området, så der kan man frit gå ned. Virkelig idyllisk. Så kan man ellers bare tute ud på søen her om vinteren på med skøjterne eller skiene. Og om sommeren ud og svømme eller sejle. Kom på rigtig eventyr. Men så tager vi lige og ser det hele oppefra med dronen.